Er der flere, du ikke skal have med? Ja, det er jo mor og far. De er dygtige. De er dygtige simpelthen. Ja. Hvorfor er de dygtige? Jamen, de har lavet mig. Har du nogle søskende så? Nej, efter de fik mig, så turde de ikke mere. Det forstår jeg ikke. Nej, heller ikke mig. Hvad så? Hvad arbejder du med? Ja, jeg har prøvet alt muligt. Jeg startede med at gå i gymnasiet i 3 år. Yeeha! Ja, det var 3 år. Med fester og druk. Det kunne jeg godt lide. Jeg blev endda student også. Sådan lige ud af det. Og hvad så efter gymnasiet? Hvad gjorde du der? Ja, der tog jeg en videregående uddannelse. Jeg var på guideskole. Fint arbejde. Så der var jeg nødt til at bringe en masse fester. Det kunne jeg godt lide. Ja, det var sammen med Esbjørn. Han bliver på tøjemøde. Ja, han ser faktisk lidt op til mig. Sikke joks. Ja, vi tog faktisk 2 kilo på os 3 uger. Det forstår jeg ikke. Når vi spiste næsten ingenting. Men vi fik en masse at drikke. Yeeha! Det er jeg godt lide. Ja, hvad så efter du var færdig på guideskolen? Hvad skete der så? Ja, så fik jeg mig job som guide. På København. Det kan jeg ikke anbefale. Nej, det var lokalt nok at være. Og der var masser af pokerfester. Ja. Men chefen, det var ikke så godt. Ikke nok møde var en kvinde. Sagde hun, Lotta. Det kan jeg ikke anbefale. Nej, det gik heller ikke. Nej, så tog jeg hjem. Og blev for fuld. Jamen, det gik heller ikke. Nej, der var slet ikke en pokerfester. Det var ikke lige noget for mig. Nej. Altså, så blev jeg kaffemand. Og hvordan er det så? Ja, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Hvad laver man som kampmand? Ja, ikke rigtig noget. Nej, chefen, de er nu gode nok. Det er bare. Ja, nu kommer lige en kop kaffe. Så ser jeg blomsterdaler. Det er ikke lidt, fordi jeg gider arbejde sig. Men jeg skal holde øje. Men de gør det ordentligt. Ja, det er meget skavlort en gang. Det er hvor det er. Hvad så i din fritid? Hvad laver du der? Ja, jeg nu så. Men det kan jeg godt lide. Hvad med hende? Kan du lide det også så? Det ved jeg ikke. Nej, jeg har aldrig spurgt det. Og hvis nu jeg har været sød, så kysser du mig. Det er Tommy! Det kan jeg ikke anbefale.
dansenummer endnu. Skal du ikke vente lidt med det, til du... Jo, jeg skal lige have noget.